Velkommen til smagsprøver fra Apostlenes Gerninger. Jeg er dr. Poul Petersen. Og vi springer direkte ind i kapitel 22, hvor Paulus befinder sig på trappen op til borgen Antonia i Jerusalem. Han er blevet reddet fra en ophidset jødisk folkemængde af romerske soldater. Han får nu chancen for at henvende sig til forsamlingen, som lidt overraskende måske beslutter sig til at tie stille og lytte til ham. Så Paulus går i gang, og vi finder hans tale fra vers 3 til og med 21, og lad os læse lidt af den. Paulus siger, jeg er jøde, født i Tarsus i Kilikien, opvokset her i byen, altså i Jerusalem, uddannet grundigt i den fædrende lov ved Gamalias fødder, brændende af iver for Gud, ligesom I alle er det i dag. Paulus følger, hvad der dengang var en traditionel opbygning af taler. Det er en forsvarstale, udtrykket apologia, er brugt i vers 2, mit forsvar. Og det første, han gør, det er, at han giver et såkaldt exordium, hvor han forsøger at forbinde sig selv med forsamlingen på en positiv måde, så de kan sige, jamen, vi har noget til fælles. Og det gør han ved at beskrive, hvem han er. Han er jøde, og han er ivrig for loven. Ordet ivrig blev også brugt om zeloterne, men Paulus tilhørte ikke zeloternes parti. De var dem, som samtidig kaldes knivstikkere, var mere voldelige og oprørske. Paulus tilhører farisæerne, som også var et meget konservativt parti i konflikt med romermagten. Men han er ivrig. Og han forudsætter, at det er jo forsamlingen også, og ellers ville de selvfølgelig heller ikke have grebet Paulus og ønsket, at han skulle henrettes. Men han forsøger at sige til dem, jamen, jeg deler den iver for Gud. Og så fortæller han sin personlige historie. Det gør han i 4 afsnit. Først i Jerusalem, så historien om, hvad der sker på vejen til Damaskus, så hvad der skete med ham i Damaskus, og så tilføjer han en hændelse, som indtraf i Jerusalem. Så vi har Jerusalem, Damaskus, Damaskus, Jerusalem. Den hændelse, han tilføjer, er en tilføjelse til den tidligere beskrivelse af hans omvendelse. Sammen med historien om Cornelius' omvendelse og dåb, det var denne italienske militærmand, som blev døbt i kapitel 10, sammen med den er Paulus' omvendelse det eneste, der fortælles 3 gange i Apostlenes Gerninger. Det siger noget om disse beretningers betydning for Lukas som forfatter. Paulus fortæller først om, hvad der skete i Jerusalem, hvorledes han forfulgte denne vej, navnet for den kristne kirke, eller bevægelse, med død og drab. Med andre ord, Paulus har været med til at sørge for, at nogle af de kristne blev henrettet. Både mænd og kvinder fik jeg anholdt og sat i fængsel. Og så fortæller han, hvorledes han fik autoritet fra ypperstepræsterne og hele ældsterådet om at rejse til Damaskus og se, om han kunne gøre noget for at udslette den kristne bevægelse der. Men på vejen til Damaskus sker der noget, som beskrives fra vers 6 til og med 11. Det er Jesus, der viser sig for ham. Det er fortalt lidt på samme måde som i kapitel 9, men ikke med så mange detaljer om Ananias. Paulus fortæller det ud fra sin personlige erfaring og ud fra sin personlige synsvinkel. Så fortsætter han med at fortælle, hvad der skete, da han kom til Damaskus, og det har vi i vers 12-16, hvor der fortælles, at Ananias kommer til ham og siger, du skal over for alle mennesker være hans, altså Jesu vidne, om det du har set og hørt. Hvorfor tøver du dig, rejs dig og lad dig døbe og få dine synder vasket af i det, du påkalder Herrens navn? Paulus følger det, og det betyder, at når han påkalder Herrens navn, så tilbeder han Herren. Herren er her et navn for Jesus. Og det at påkalde Herrens navn er en vending, som vi allerede har truffet tidligere apostlenes gerninger, nemlig i Peters prædiken på Pinsedagen i kapitel 2, vers 21, hvor han citerer fra Jons bog. Den herre, man påkalder, er på græsk kyrios, på hebraisk, er det Jahve selv. Den, der påkalder herrens navn, skal frelses.
og den herre, som de kristne og Paulus påkalder, altså tilbeder, er Jesus selv. Så Jesu guddommelighed er her stærkt fremhævet. Men så kommer den ekstra begivenhed. Som Lukas ikke har fortalt tidligere, den kommer fra læseren her som en overraskelse, og den er væsentlig. I vers 17 fortæller Paulus, det skete, da jeg igen var kommet til Jerusalem og bad i templet, at jeg faldt i henrykkelse. Og jeg så Herren, en person, som får et syn i templet, oplever noget helt specielt. Og jøderne, der hørte Paulus fortælle det, ville med det samme have tænkt på for eksempel profeten Esajas, som så Herren selv, Jahve, i templet. Et syn i templet havde en enorm betydning og effekt. Der er kun to muligheder. Enten er det virkelig Gud selv, eller også er Paulus blasfemisk. Paulus har fået et kald af Herren selv i templet. Vi læser videre, at Jesus sagde til mig, skynd dig at forlade Jerusalem, for de vil ikke tage imod dit vidnesbyrd om mig. Paulus indvender, jamen det må de da gøre, for de ved, jeg var den, der forfulgte de kristne. Jeg så dit vidne Stefanus at blive dræbt. Jeg stod ved siden af, jeg bifaldte. Men Herren sagde til mig, og her skal vi igen forstå, Herren her er Jesus, og det er Jahve. Herren sagde til mig, gå, for jeg vil sende dig til folkeslag langt bort. Og her ville man i opbygningen af prædike forvente, at Paulus nu gav sin appel, men det får han ingen chance til. Så snart den folkeskare, der er samlet her, hører, at Paulus er af Herren, eller hævder af Herren, er blevet sendt til at prædike for hedenske folkeslag, går de helt amok. Og i uroen lykkes det kommandanten at få soldaterne til at tage Paulus ind inden for slottets mure og holde ham beskyttet. Men kommandanten er ikke blevet meget klogere. Sandsynligvis forstod han ikke meget aramæisk, slet ikke nok til at være klar over, hvad der foregik. Og naturligvis kan man ikke forvente, at han var inde i de lidt indviklede jødiske diskussioner. Så han siger til sine soldater, tag og pisk ham, så vi kan få sandheden ud af ham. Det var almindeligt antaget, at fanger måtte hjælpes på vej med tortur for at sige sandheden. Piskningen ville have været en forfærdelig, ikke straf, men det kunne virkelig så godt som det. Det græske mastix er en oversættelse af det italienske, eller latinske, skulle jeg ret at sige, flagellum. Og det var en pisk med læderremme, hvortil der var anbragt metalstykker, som blev slået ind i kroppen, og det var mere, end det gjorde ondt. Almindeligvis ville mennesker, der fik en sådan straf, blive forkryblet, og meget ofte, rent faktisk, ved vi fra historiske kilder, døde de. Det lykkedes Paulus i forvirringen at få fyret sit trumfkort af, men jeg er romers statsborger, og dem, der er ved at skulle piske Paulus, vi er tilbage af rejsel, for der var stor straf forbundet med at piske en romer statsborger. De skynder sig til kommandanten. De fortæller ham, vidste du, at han var romer statsborger? Kommandanten kommer til Paulus, og de har en samtale. Og kommandanten fortæller Paulus, jeg har købt mig min ret til at være statsborger for penge. Der var tre måder, hvorpå man kunne blive statsborger, romersk statsborger. Den ene var, at man var blevet tilkendt den, fordi man havde udført noget værdifuldt for den romerske stat, altså en belønning. Og den metode, som var blevet forholdsvis almindelig, ikke mindst under kejser Claudius, var, at man betalte sig til det, altså en slags bestikkelse. Har du penge nok, så tager kejserens kasse gerne imod, og så giver vi dig retten til at være romersk statsborger, som betød en masse fordele i mange situationer, blandt andet ikke mindst her i forbindelse med retssager og anklager. Det er den måde, som kommandanten har fået det på. Og der er måske en grund til, at hans navn er Claudius Lykias. Han er måske opkaldt efter den kejser, som har gjort ham til romersk statsborger. Men Paulus har fået sin statsret, sin myndighed som romersk statsborger af fødsel. Ikke fordi han har betalt sig til det. Med andre ord, hans græske far har været romersk statsborger, og derfra har Paulus det.
så han har det med en værdighed, som kommandanten udmærket ved, han ikke har. Kommandanten afslutter så sin erfaring med Paulus ved at skrive et brev til Felix, som er guvernør og som har sit hovedsæde i Caesarea. Et brev, som ligesom man sender med, det er rent formelt, sådan som man gjorde det dengang. Det har et fint navn, Dimissoria Litterae. Og med det brev sender han Paulus til Caesarea, hvor han, da han kommer, bliver forhørt. Men det skal vi vente med, for så er vi kommet ind i kapitel 23. Så velkommen tilbage, når vi skal se på det brev, og det, der sker, inden Paulus bliver sendt til Caesarea. For først ønsker kommandanten at høre mere om, hvad det egentlig er, der er galt, og det gør han ved at kalde Paulus for det store råd. Det ser vi først i det næste kapitel. Velkommen til smagsprøver fra det kapitel.